Ja, okay. Hej Mette. Det er Victor Valdemar, og vi vil gerne snakke om begge de to figurer, som der er i Word-dokumentet. Jeg vil gerne starte med at snakke om den første figur her, som er næringsstoffernes omsætning i jorden. Øhm, og før jeg ligesom går i gang, så kan jeg ligesom starte med at fortælle om de tre overordnede grupper, som man ligesom inddeler i økosystemet. Som man ser her på figuren, vi har de primære producenter, som i daglig omtale ligesom er planter og træer og sådan noget. Og det er dem, som omsætter organisk materiale fra dødt organisk materiale. Så har vi dem, som hedder konsumenterne. Det er for eksempel dyr og svampe, og det er dem, som forbruger det organiske materiale. Og så til sidst så har vi nedbryderne, og det er for eksempel bakterier. Det er dem, som forbruger det døde organiske materiale. Hvis vi kigger på figuren, så har vi til at starte med de primære producenter, altså for eksempel planter. De kan enten gå til det, der hedder detritus, blive til det, og det er for eksempel gennem kompost, altså de rådner og bliver til kompost. Eller så kan de gå til konsumenterne, altså for eksempel planteædere. Og de her planteædere, de kan så enten udskille afføring, som så går til eller bliver til detritus, eller så kan de faktisk også selv dø og blive til kompost, altså dødt materiale. Det her detritus her, det går så til nedbryderne, altså dem som forbruger det døde materiale, for eksempel bakterier. De her bakterier her, de udskiller så fosfat, som er en af de to næringssalte, og så udskiller det også ammoniak. Og den her ammoniak her, den går så til nitratbakterierne, og de her nitratbakterier, de udskiller så nitrat, som er den anden af de to næringssalte, som findes i jorden. Og de her to næringssalte, de går så til de primære producenter, og så kører den her figur ligesom i ring igen. Og her ser vi så en plantecelle, og det er simpelthen processen inde i en plantecelle. Det der sker, det er, at plantecellen her, via fotosyntesen, hvor at planten får vand og CO2, og det bliver så omdannet til glukose, som også kaldes for BPP i den her proces. Og BPP'ens opgave, det er at sørge for, at planten overlever og kan vokse. Og BPP'en indgår i en større formel, der hedder BPP er lige med R plus NPP, og R det står for respiration, og NPP det står for vækst. Og for at den her plante først som skal overleve, så skal den bruge glukosen, altså energien, på respiration. Og hvis der så er energi i overskud, så kan den bruge det på NPP sammen med nitrat og fosfat, og dermed vokse og lave proteiner, cellulose og fedt og DNA. Og hvis det så oven i det også er mere energi i overskud, så kan den også kreere stivelse, som den så oplager, så når solen ikke skinner længere, og den ikke kan få energi via fotosyntesen, så kan den hive det her stivelse frem, og så kan den fortsætte sin proces og blive ved med at respirere og blive ved med at vokse. Og det er egentlig det, den her figur her, den viser.